Det, det bliver tufft. Ja, det bliver rigtig sjovt, det her. Nej, jeg er ikke imposter. Det er Møller, der er den. Du kan ikke se det endnu. Det bliver et hovedspil, det her. Ja, jeg er imposter. Jeg har ikke imposter. Nej. Er der nogen, der er med bag? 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 Ja, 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 ja. Hvad? Hvad? Hva? Kom. Hvad er der? Stoffer, bøsse. Ja, ja. Mor og Clara. jeg er lige løbet forbi en i O2, nede ved der, hvor man skyder blade igennem ventilationsløg. Jeg ved ikke, hvem du er. Der må så være en, der kan sige, hey, det er mig. Det må enten være Stoffer eller Lukas. Nej, det er ikke mig. Er det ikke meget? Nu har du lige hørt, hvor jeg er, og hvor jeg er kommet fra. Er det så ikke... Jeg står inde i O2 og skyder blade ind i det der ventilation. Lyset var slukket, hvordan skulle du kunne se mig? Nej, der stod en inde og lavede de blade der, og ham løber jo forbi det. Jeg kan næsten ikke undgå at løbe forbi hinanden, når man står ved de blade der. Var du nede og lave bladestof? Nej, jeg ved her, det er løbet mod storage lige nu. Jeg står mellem storage og cafeteria. Jeg løber forbi en. Jeg ved ikke, hvem du er. Det kan godt være Tony. Jeg ved det ikke. Her er det Tony, han dø, og der er blod på din kniv. Det kan da være tår. Nej, det kan det ikke være downloadet. Jeg ved ikke, ellers sidde ind, og så håber vi, at vi har sendt jeg vidste, hvor det er fra hende. Fucking overgår igen, mand. Hvorfor giver du mig skylden? Det plejer at være, når man ved skide, så er man nu bare... Det bliver man nu bare at vaske fingre. Så plejer man at vaske ind og have. Nej, man bare... Hvor er nå, ja, man skal... man skal vaske fingre efter. Hvad sker der? Fanden er opfunderet. Hvad fuck? Hvad sker der, hvorfor? Hvad laver I? Du skal ikke begynde at græde. What the fuck? Jeg har glemt, hvad det var, der skulle stå sjovt. Jeg snakker om lort, ikke andet. Okay, roligt. Fuck, hvad er det? Fuck, hvad er det? Fuck. Helt vakuum trykker op i hovedet nu. Der er et lige. Der er et lige. Der kommer så bare et vakuum i ørene på dig, du skal slå dig ihjel, eller hvad? Hvad sker der? Hvad er det? Hæ? Hvad? Hvor på?